har lyst til at invitere folk ind i mit hjem og opleve en sådan koncert, fordi jeg tror, det giver nogle, andre rammer, og man fjerner alt det her lidt højtidelige om, hvordan det skal være, og hvordan man skal opføre sig. Og specielt, når vi så vælger at tage fat i små børn, hvor det jo endnu mere er, at man har et dilemma hele tiden med, hvordan de der børn de opfører sig. Så er det et utrolig vigtigt parameter, det der med, at publikum på en eller anden måde føler sig velkommen, og at de kan nyde at være til stede. Og hvis publikums faciliteter er gode, så tror jeg, man kan servere dem ret meget og hvad som helst. Hvis vi piller lidt på de der rammer, for klassisk musik og for ny musik. Hvad sker der så? Og så går publikum jo med på en helt anden måde. Og her også et publikum, som jo bevidste er de nok, men på en lidt anden måde end os andre.